Nu vil jeg vise, hvordan man laver billedtekster og animationer og forskellige visuelle effekter i Windows Movie Maker. Det første jeg vil vise, det er, hvordan man indsætter et titelblad. Og det var for eksempel sådan et, som der var i begyndelsen af den her film. Et titelblad, det kan hjælpe en tilskuer med at forstå, hvad det er, man nu skal i gang med at se. Og et titelblad, det indsætter man ved at klikke her på titel her. Her kan man så indsætte noget billedtekst, det er der, hvor der står film lige nu. Vi kan fx kalde vores film for Mit første filmprojekt. Mit første filmprojekt. Og så fungerer teksten egentlig som en almindelig tekstboks, hvor man kan flytte den rundt og ændre størrelse. Man skal huske på, at det godt kan tage noget tid for den tilskuer, som skal se filmen og nå at læse teksten. Så man skal lige være klar på, at den tekst, man har skrevet, måske skal stå der lidt længere, end man selv lige vil være om at læse teksten. Men alt sådan noget, det ændrer man herop under tekstværktøjer, under formater, hvor man kan ændre på tekstvarigheden her. Og lige nu er den 7 sekunder, men vi kan sætte den til det, vi nu har lyst til. Og så kan man se, at tekstfilen hernede, den bliver kortere, fordi jeg har sat den ned til 5 sekunder. Man kan også ændre på farven og skrifttypen osv. Det er bare med at komme i gang. Herover i effekter under tekstværktøjer kan man også vælge en særlig måde, som teksten skal vises på. Og ved at holde musen henover, så vil man kunne se, hvordan det ville se ud, hvis man valgte den her effekt. Og der er nogle af dem, der er lidt mere tydelige end andre. Og det er jo bare, hvad man er til, hvad man synes, der skal bruges i ens filmprojekt. Man kan også indsætte tekst direkte i filmen. Det gør man ved at gå hen til det sted, hvor ens tekst skal stå, og så klikke på billedtekst her. Nu kan man skrive tekst direkte ind over filmen. Her. Der kan man for eksempel skrive min første filmtekst. Den kan man også ændre farve og størrelse på ved at markere den, og så gå op her og ændre. Nu vil det her tekststykke blive vist i filmen. Prøv selv nogle af de forskellige tekstfunktioner, som man kan finde under både startside og under tekstværktøjer. Under startside, der kan man finde alle de effekter, som man kan sætte ind direkte i filmen. Og så under tekstværktøjer, der formaterer man så de her tekstbidder. Du kan fx indsætte rulletekster osv. Og det er bare med at komme i gang med at prøve det. Man kan også bruge nogle forskellige visuelle effekter til at fremhæve noget særligt i ens film. Og på startsiden, der kan man indsætte nogle særlige autofilm-temaer, som I kan se her. Det man bare lige skal være klar på, når man bruger dem, det er, at det kommer til at gælde for hele filmen. Så hvis jeg indsætter for eksempel, hvis jeg ruller ned her, og indsætter et sort-hvidt tema, så er det altså noget, der vil gå igen for hele filmen. Hvis jeg derimod kun vil have, at en effekt skal gælde på et særligt stykke, så skal jeg klikke ind under visuelle effekter her. Og her er der så nogle forskellige effekter, som jeg kan bruge på særlige billede- eller videostykker. Man skal være klar på her, at man så kun ændrer i det, der er markeret med blåt, altså det man har klikket på. Så lige nu vil jeg for eksempel ændre i det stykke, der var her. Hvis jeg klikkede her, så vil det være resten af filmen, for den har jeg ikke lavet nogen klip i endnu. Men hvis vi for eksempel ændrer billedet her til at få en effekt, så kan det for eksempel være sådan en her. Klik på den, og så vil den effekt gå igen, indtil vi så kommer videre til næste klip herover, der hvor filmen så vil blive normal igen. Sådan der. Hvis den her så skulle have en effekt, så skulle jeg sørge for, at det var den, der var markeret blåt, og så kunne jeg vælge den effekt, som jeg nu havde lyst til at bruge. Man kan også underbygge et budskab ved at anvende nogle særlige animationer. Dem finder man heroppe under animationer. Og herinde der kan man vælge nogle forskellige overgange og nogle forskellige panoreringer og zoom-muligheder. Og det gælder ligesom effekterne som med overgangene, at nogle af dem er mere voldsomme end andre. Men det er altså der, hvor jeg holder musen henover, der vil man kunne se de forskellige overgange, der findes. Man kan underbygge et budskab ved at anvende nogle særlige animationer og overgange og tekster. Men nogle af dem er selvfølgelig mere bemærkelsesværdige end andre. Og dem skal man jo bare prøve af her nu, mens man har muligheden. Og det er bare med at prøve løs, for nu er du i gang med at lære programmet at kende.